Det bliver til et nederlag til Grindsted, nærmest afgjort til allersidst. Hvad er det lige, der sker? Jamen, jeg synes sådan hele overall tager mig over, at jeg synes aldrig, vi helt rammer niveau i nogle af enderne i dag. Og egentlig heller ikke på kontrafasen. Det synes jeg er ærgerligt, at vi ikke formår at løfte vores spil i højere grad. Jeg har ikke en oplevelse af, at vi sådan rigtig står med momentum før en periode i anden halvleg, hvor jeg egentlig også synes, vi så har mulighed for at lige rykke lidt fra. Det er vi ikke kyniske nok, når det skal afgøres. Det er den ene ting, sådan overall, synes jeg bare ikke, vi har ramt det niveau, vi skulle i dag. Den anden ting er, at jeg ærger mig lidt over, at når det netop er meget tæt til sidst, at vi ikke får, det er jo ikke fordi, vi ikke kommer til chancerne, men at vi bare ikke får den bold i kassen, som vi skal. Altså, der må man bare sige, det må vi øve os endnu mere på, og så blive bedre til, fordi vi har haft mange kampe, der har været tæt igennem sæsonen, og får det også 100% flere af dem. Og der skal vi udvikle os og forbedre os.